Lille disclaimer. Før du lytter til denne sang, accepterer du automatisk følgende vilkår og betingelser. Denne sang er udelukkende lavet for sjov, og intet er ment seriøst. Og bare for at være sikker, så for lovlig grunde er alt i denne sang rettet mod Oscar Klein, der bor i Tyskland, er 17 år gammel og 2,2 meter høj. Ingen af Oscar er blevet fysisk, psykisk eller økonomisk skadet under produktionen af denne sang, medmindre han selv synes det. Alle udsagn om Kukirin G2 Pro, Coblox, Dragon Foods, Gaming, Discord, Græs, Gamingmus, Wi-Fi, Steam, Roblox, Blox Foods, controllerknapper og manglende kontakt med sollys er ment som humor. Hvis du tilfældigvis hedder Oscar, ejer et Kukirin løbehjul, spiller 16 timer om dagen, har købt Coblox, ejer permanent Dragon Foods, har en gamingmus med flere arbejdstimer end gennemsnittet, eller bliver sur over et distræk, er enhver lighed med virkeligheden naturligvis et fuldstændig tilfældigt sammentræf. Producenten af denne sang påtager sig intet ansvar for knuste egoer, tabte ringskampe, mistede winstricks, ødelagte gamingmus, tomme Robux konti, overophedet grafikkort, Discord server fyldt med @everyone eller pludselig ture udenfor. Hvis du føler dig personligt ramt, anbefales følgende behandling: drik et glas vand. Tag en dyb indånding. Rør ved noget græs. Husk, at det bare er et spil. Husk igen, at det bare er et spil. Ved at fortsætte accepterer du også, at Gud ikke er juridisk rådgivning, Coblox ikke automatisk gør dig god, permanent Dragon Foods ikke giver immunitet mod trash talk, og 16 timers gaming stadig kun tæller som en dags motion, hvis du flytter musen rigtig meget. Hvis Oscar bliver sur, så undskyld på forhånd. Det var bare for sjov, bro. Tak fordi du lyttede. God fornøjelse. Yo, Oscar, du bad selvom det. Ingen hard feelings, kun facts. Oscar på Kukirin tror han er racerkører, men blinkende siger bro, du forbøder. Ja, den ser lidt sej ud, end politiet siger Magastino ud. Du grinder ranket fra morgen til nat, 6 timer online, ja det er blevet din kontrakt. Du glemmer hvorfor gaming egentlig var sjov, for hvis du ikke vinder er hele dagen gået i sort. Hey, 6 timer, dag og nat, du er AFK for virkeligheden, det er ret flat. Kukirin brummer, men du kommer ikke langt, for dit wifi det eneste der holder dig i gang. Du jagter kun første plads, det stopper aldrig helt. Glemmer at grine undervejs, for du kan, det er alt der tæller real. Vi spiller for hyggen, du spiller for et bevis, men bro, det er bare et spil, prøv at nyrejse til sids. Du kalder dig gamer, siger jeg er pro, men din stol har fået permanent, der trykker din fede ostrøv. De skal åben headset på Oscar 1-3-3, klar til lidt gamezone. Spørg Oscar, kender du mig overhovedet, bro? Du krydser rundt som du ejer hver vej, men løbehjulet skriger, lad mig være fri. Når du logger ind, er det dagens eneste mål. XP-spil, men nu XP, det virkelige liv. Du vil være nummer 1, det er det eneste mål. Selv i et hyggegame går du fuld af sportskontrol. Vi spiller for grin, du spiller for statistik, bro. Slap nu lidt af, det er bare pixels i et spil. Oscar købte Coblox, tror han blev helt eliten, men skin skal ikke skides, det er facts, bare sig det. Brændte alle Robux for et ben, der så sygt ud, men taber stadig fights, når presset virkelig bryder ud. Her om dragfrugt, ja den kostede en formue, du skyder på små børn i Blox Food, som var du kongen af pay to win. Pungen blev tom, men egoet blev større, du griner hele natten, mens vi andre bare hygger. Coblox på benet, dragfrugt i hånd, 16 timer online, bro du lever i spillet. Din gaming mus har flere arbejdstimer end din far, den skriger efter ferie, men du klikker bare klar. Venstre klikker slidt helt ned, scroll, hjulet siger hold op, men du grinder stadig ranket, sender hjernen siger stop. Du siger tag et game mere, det bliver altid til 10. Når vi andre går i seng, er du kun lige begrændt, fordi du skal altid være bedst af hele venneflokken. Selv når vi bare hygger, bliver der sved på controllerknappen. Din PT kender dig bedre end din egen mor gør. Græsser spørger Oscar, hvem var du før? 6 timer, dag og nat, du er AFK for virkeligheden, det er ret flat. Kukirin brummer Coblox på et ben, drager frugt i tasken, men du taber stadig igen. Du jagter kuben, og det træk, det stopper aldrig helt. Glemmer at have det sjovt, fordi alt skal være perfekt. De spiller for hyggen, du spiller for flex. Oscar luk nu er lidt, verden har stået perfekt. Det er kun for sjov, ikke ligesom klus, så tag det med et grin. Ingen grund til beef, vi holder den clean. Måske slå på scenen, gå lidt udenfor.